Hej alle sammen, og velkommen til den her video for det Pookie Bears. Har du noget at sige til kommentarerne? Vi skriver 1, hvis I godt kan lide nytår. Skriv 2, hvis I bedre kan lide jul. Okay, hey. Jeg vil også have lidt rampelys. Så vil jeg have lidt rampelys. Så, det var rampelys nok. Ja, Nu er havn her rampelys nok. lige meget. Ja. Yeah. Who cares about you? Ja, who cares about you? Nå, det er lige bare. Nå, men altså, vi vil bare sige, om vi har haft et godt nytår. Ja. Det er faktisk, altså, skriv lige i kommentarerne, om jeg har haft et godt nytår eller ej. Hvis I ikke har, så har I bare en dårlig familie. Nej. Hva? Så er det bare fordi, det er gået galt. Nå. Så er det gået konkurs. Det er bare gået konkurs. Kurt er gået konkurs, eller hvad? Nej, det er så nytårsaften. Shut up, kom. Så nytårsaften er gået konkurs. Ja. Yeah. Beklager, men I har ikke penge til det. Hvad? Hey Charlie, kan man lige få din fakkel deroppe på væggen ned? Nej. Hvad skal jeg, hvis jeg river den ned? Ja, så går det der i stykker. Okay. Det gør vi ikke. Nå, men altså, vi vil bare sige godt nytår. Ja, godt nytår. Og jeg håber, I har haft en god jul. Ja. For vores sidste video, hvor vi... kan du huske vores sidste video? Hvor det var, at vi sagde god jul og godt nytår til folk. I kan lige få et lille review af den nu. I får lige et review før det for et sidste nytår. Ja. Happy New Year! Nej, ikke det der nytår. Det var det første nytår. Ja. Vi taler ikke om. Nu får jeg review af vores sidste video, hvor vi sagde god jul og godt nytår. God jul og god nytår. Eller godt nytår. God jul og godt nytår. Okay. Hej Anka, velkommen tilbage. I har set review nu? Ja. Review. Okay, I hear nothing, bro. Lige meget. Vi vil bare sige godt nytår til alle. Bro, vi vil bare godt sige godt nytår til alle. Og vi ses. Vi ses.